Vi skal snakke om redoxreaktioner i forhold til bly og vores studietur til Rom. Ja, og redoxreaktionen, som kaldes også for redoxprocessen, er en proces, hvor et stof overfører elektroner til et andet stof. Og redox er en sammensætning af reduktion og oxidation. Under redoxreaktionen ændres der oxidationstrinet af atomerne. Et eksempel på redoxreaktion kan være en forbrænding af magnesium i luft, og under denne forbrænding oxideres magnesium, mens oxygen reduceres. Og som I kan se i eksemplet, så har vi først 2 Mg, 2 magnesiumatomer, som går i forbindelse med 2 oxygenatomer, og så får vi dernede 2 Mg++ og 2 O-. Og ved reaktionen mellem magnesium og oxygen har oxygen optaget elektroner fra magnesium, da den har højt elektronegativitet. Under denne proces bliver dannet magnesiumoxid. Ved at magnesium har afgivet 2 elektroner, og på den måde har man 4 frie elektroner. Og da elektroner kan ikke eksisteres frit, går magnesium i reaktion med dioxygen, og så som modtager de 4 elektroner. Og oxidation, som kaldes også for iltning eller elektronafgivelse, er en kemisk proces, hvor et stof går i forbindelse med oxygen og afgiver elektroner til et andet stof. Under den proces et metal bliver til et ikke-metal, og oxidation den kan bruges ved f.eks. fremstilling af vin, som skal iltes med den helt rigtige mængde af ilt, for at få den bedste smag ud af. Og reduktion, som kaldes også for elektronoptagelse, er en kemisk proces, hvor et stof afgiver oxygen og optager elektroner. Under den proces et ikke-metal bliver til et metal, og en reduktion kan foregå på en samtidig med oxidationsprocessen. Og reduktion kan bruges til fremstilling af organiske og uorganiske metaller. I nogle tilfælde kan det være svært at afstemme de redoxreaktioner, man har arbejdet med, i takt med, at de kan blive mere og mere indviklet. Til at hjælpe med det tildeler man atomerne, der indgår i reaktionerne, oxidationstal. De bruges så til at holde styr på elektronerne, der indgår. Det gør man ved, at vi først og fremmest ved, at summen af de indgående atomers oxidationstal skal være lig med den partikels ladning, vi har i reaktionen. Dertil ved vi så, at har vi at gøre med et neutralt molekyle, hvis summen være 0. Derudover er der andre faste tilfælde, som blandt andet også, at frie atomer har et oxidationstal på 0, da deres ladning er neutral. Så alt i alt finder man oxidationstallet for et grundstof ved, at vi kigger på de ladninger, der indgår i eller de ladninger, der er på de indgående atomer i vores redoxreaktion, og så angiver oxidationstallene herefter. Et atoms oxidationstal anføres ovenover atomer. Helt basalt har vi så hydrogenklorid, og vi har hydrogen med en ladning på +1 og klorid med en ladning på -1, hvor vi så anfører oxidationstallene +1 og -1 over hydrogen og klorid, og på det så det færdige neutrale molekyle, så får anført oxidationstallet 0, da ladningen er neutral. Vi skal finde 2 metoder til fremstilling af ren bly ud fra blyglans. Jeg starter med metode 1, hvor vi har PBS plus O2 og ønsker at få PbO plus SO2. Det gør vi ved hjælp af oxidationstal, hvor vi kender vores svovl, som er -2, og derved bliver vores bly +2. Og så vores O2 bliver 0, da det er neutralt, da det ikke kan forbindes med nogle af de andre ting. Herved får vi så PbO, hvor vores oxygen er -2, og vores bly er 2. Og så også SO2, hvor vores oxygen er -2. Og ved vi har 2, så må det blive -4, og derved skal vores svovl være 4. Vores S er så gået fra -2 til 4, derved gået 6 op,
Vores oxygen er gået fra neutral, altså 0, til minus 2, der er gået 2 ned. Der skal vi så finde et tal, hvor begge vores tal går op i. Nu vil sige 2 gange 6, og det er 12. Der skal vi så sørge for, at der er 2 svovlatomer på hver sin side af pilen, og 6 oxygenatomer. Nu har vi så vores PbO, som vi skal bruge til næste trin for at finde ren bly. Nu har vi så vores PbO, som går i forbindelse med CO, og derved kan vi så få ren bly plus CO2. Jeg gør det på samme måde som før, hvor vi kender vores oxygen var minus 2, og vores bly var 2. Og igen, vores oxygen er minus 2, og vores carbonatom er 2. Herved får vi så ren bly, som er neutralt, altså 0. Og så har vi så 2 oxygenatomer, som er minus 2. Og ved vi har 2 gange 2, altså 4, bliver det minus 4. Altså vores carbonatom skal være 4. Da springet i oxidationstallene er det samme, altså 2, behøver vi ikke at afstemme reaktionen. I vores anden metode til at fremstille rent bly fra blysulfid bruger vi endnu en gang redoxreaktion. Vi skal endnu en gang bruge PbO, som vi så vil lade reagere med PbS og få rent bly og SO2. For at afstemme reaktionsskemaet benytter vi os endnu en gang af at finde oxidationstallet for hver enkelte grundstof, som indgår i reaktionsskemaet. Vi ved, at bly både kan afgive 2 elektroner og afgive 4 elektroner. Men da oxygen, som den er bundet sammen med, gerne vil optage 2 elektroner, vil vi gå ud fra, at bly så også vil afgive 2 elektroner. Derfor har begge blyatomer i begge stofferne på den venstre side af reaktionspilen oxidationstallet plus 2, mens oxygen og svovl har oxidationstallene minus 2. Da bly på den højre side af reaktionspilen står alene, må den være neutralt ladet. Oxygen har fortsat oxidationstallet minus 2, men da der er 2 oxygenatomer i stoffet, skal svovl have et oxidationstal på plus 4 for at udligne ladningen. De 2 grundstoffer, som ændrer oxidationstal i løbet af reaktionen, er bly og svovl. Bly går fra et oxidationstal på plus 2 til en neutral ladning, hvilket vil sige, at den går 2 oxidationstal ned. Svovl går fra et oxidationstal på minus 2 til plus 4, hvilket vil sige, at den går 6 oxidationstal op. For at sikre sig, at ladningen er ens på hver side af reaktionspilen i reaktionsskemaet, ganger vi antal svovlatomer med 2 på hver side af reaktionspilen. Vi ganger også antal blyatomer med 6 på hver side af reaktionspilen. Således at vi får 4 PbO, 2 PbS, der reagerer med hinanden og bliver til 6 Pb plus 2 SO2. Dette kan så efterfølgende reduceres til 2 PbO, der reagerer med et PbS-molekyle og bliver til 3 Pb-atomer og et SO2-molekyl. Bly er et tungmetal, og hvis først man får det ind i sit system, kan det gøre rigtig meget skade. Blyforgiftning skelnes mellem kronisk og akut forgiftning. Er den akut fremkommer symptomer som f.eks. mavesmerter, opkast, diarré og nyreskade. Den kroniske forgiftning derimod, som især var tilfældet under det romerske imperium, hvor befolkningen blev udsat over en længere periode, blandt andet på grund af de blyholdige vandledninger, der forsynede Rom med vand, viser sig ved symptomer som f.eks. dem, vi har skrevet her. Ophobningen sker i det her tilfælde med den kroniske forgiftning gradvist, og derfor viser symptomerne sig ikke til at starte med. Organerne, der her specielt bliver påvirket af blod og knoglemarv, nervesystem og nyrerne. Specielt børn og fostre bliver meget hårdt ramt, da de jo stadig vokser, og derfor også optager det hurtigere. Der er delte meninger om blyforgiftning egentlig har været skyld i Roms nederlag. Vi mener, at grunden er, at kejserne ikke kunne tage rigtige beslutninger, eller ordentlige beslutninger på folkets vegne, da de var påvirket af blyforgiftning, og derved ikke kunne tage det rigtige valg for befolkningen. Og på den måde mener vi, at det har haft en betydning for romerne og Romerriget.
Som vi kan se på metallernes spændingsrække, kan vi se, at bly ikke regnes for at være et ædelmetal. Men det er stadig ikke et af de mest reaktionsvillige stoffer. Hvis der ikke er nogen andre stoffer til venstre for Pb i spændingsrækken, vil bly være det mest reaktionsvillige stof til stede under reaktionen. Derfor kan det godt lade sig gøre, at bly har reageret med nogle stoffer i vandrørene og derfor er blevet optaget i